Hvad er Ung i Aarhus egentlig for noget? Ja, nu skal du høre. Der findes overordnet set 4 områder i Aarhus. Og det er inddelt i syd, vest, Gellerup-Toveshøj og nord. Du kommer for Ung i Aarhus Nord. Ung i Aarhus er både ungdomsklubber, fritidsklubber og ungdomsskolen. Det her kommer til at handle lidt mere omkring ungdomsskolen. Ung i Aarhus Nord består af 5.000 unge mellem 13 til 18 år. Og det er jer, vi er her for. Ungdomsskolen arrangerer ture for jer. Ture, hvor man kan få sig en på opleveren. Derudover så er der også forskellige workshops og undervisningshold. Der er både dans og skate og ja, der er også go-kart for den sags skyld. Og I kan også komme til at lære rap, hvis det er det, I har lyst til. Det er bare fantasien, der sætter grænser. Hvis jeg har en fed idé, så kom med den. Vi gør det for jer. Så hvad venter du på? Vågn op for filan da. Du skal være opmærksom på, at der er risiko for forstyrrelse af kedsomhed og ensomhed. Du bliver muligvis smittet af glæde og smil med fede oplevelser, du aldrig vil glemme. Dyrk din hobby og ikke mindst møde nye venner. Så tænk dig lige om. Kan du virkelig overskue alt den awesomeness? Hvis du har nogle fede idéer til, hvad vi skal tilbyde jer at lave i ungdomsskolen, så kontakt Jonas, Brian eller Mads. Tjek alle tilbudene ud på vores hjemmeside, som er lavet til dig og dine venner, og tilmeld dig nu. Ung i Aarhus Nord. Vær noget med andre.